Især en fed kamp at spille, når det er mod FCK. Og så rigtig fedt, at vi vinder 3-0 og hiver 3 point med hjem. Marinus, han præsterer rigtig godt i dag. Det er rigtig, han spiller nogle rigtig voksenkampe i forhold til hans alder. Han er 2 år yngre end de fleste, der overhovedet er på banen. Så jeg er rigtig stolt af ham. Han laver et rigtig flot mål, som jeg ved, at han har trænet på. Og har spurgt mange gange ind til U19-holdet, om han ikke må få lov at sparke. Og det har han fået lov til 2 gange i 2 kampe. Og han har vist lavet 2 mål. Så rigtig flot præcision af Mini. Det er rigtig fedt at spille med nogen, der er bedre end en selv. Så, og det går lidt hurtigere, men rigtig fedt at kunne være med. I dag, der synes jeg, jeg spiller en rigtig fin kamp, og så selvfølgelig et flot mål. Så håber jeg, at jeg får målet, og ikke Mathias Kvistgaard. Flot præstation. Han laver 2 mål. Måske 3, men rigtig flot præstation. Ja, jeg har været heldig, vil jeg sige. Eller det er vel en lille målnæs, jeg har fået bygget mig op. Jeg står på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og så har jeg øvet mig rigtig meget i coronatiden. På begge ben og i luften, og hvor den kan komme hen. Ja, jeg har brugt meget tid på venstre ben her i coronapausen. Jeg har, hvad er det, mine 4 mål. Og 3 med venstre. Så jeg har det har givet på det her. Det er lidt anderledes, at vi ikke kan fejre det allerede, men vi må bare vente og være tålmodige. Det er mærkeligt. Det er en underlig måde at skulle fejre det på. Vi fejrer jo selvfølgelig altid en 3-0-sejr over rivalerne i derby. Det er altid kæmpe stort, så det fejrer vi allerede der på en kæmpe sæson. Men at skulle vente på at se, om der er andre, der skal afgøre, om vi skal have guld eller sølv. Det er mærkeligt. Det er meget mærkeligt.